En måde at udregne entalpiændringer for reaktioner på, det er gennem det, der hedder en standard dannelsesentalpi. Og det er entalpiændringer, hvor reaktanterne altid er elementer i deres standardtilstand. Og molekylet, det er så det molekyle, vi er interesseret i. Så for eksempel her har vi etan. Så standarddannelsesentalpien for etan, det er så entalpiændringen for den her reaktion, hvor reaktanterne er kulstof, C eller carbon og hydrogen i deres standardtilstand. Så for carbon, det er en som faststof, som grafit, og for hydrogen, det er selvfølgelig en gas. Og de her entalpiændringer, de er så blevet målt. Og man kan så for eksempel finde dem i en tabel. Og selve entalpiændringen, det er selvfølgelig entalpien for reaktanten, slutter for produktet minus entalpierne for reaktanten. Vi kender ikke de her individuelle bidrag, men vi kender selve entalpiændringen for reaktionen. Og de her entalpier, standard dannelsesentalpier, kan vi så finde, og det snakker vi om på næste slide. Men ideen er så, at for eksempel, hvis man vil have entalpiændringen for denne reaktion, det er entalpien for etan minus entalpien for etylen minus entalpien for hydrogen. Men den her entalpiændring kan vi få ved at tage forskellen mellem dannelsesentalpien for etan og dannelsesentalpien for etylen, og så dannelsesentalpien for H2. Men det her, det er selvfølgelig 0, ikke? Fordi det er allerede i dens H2-gas er allerede standardtilstanden. Så vi skal bare vide dannelsesentalpien for de her to molekyler. Ikke? Og ideen er så, hvis du tager den her ligning og sætter den ind her, og den tilsvarende ligning for etylen og sætter den her, så får du den her ligning. Og det vil sige entalpiændringen for den her reaktion. Okay, hvordan finder du så dannelsesentalpien? Og der er sådan set to måder. Den ene er at finde de eksperimentelt målte dannelsesentalpier. Så for eksempel, det er selvfølgelig bedst at gøre det på engelsk, så heat of formation of ethane. Der får vi så en hel masse forslag, og vi kan gå ind her for eksempel og se, her har vi etan, og her har vi dannelsesentalpien, ikke? Og der er en masse andre her. Hvis vi ikke kan finde det på nettet, og hvis, det vil sige, hvis det ikke er målt, så kan vi gå prøve at udregne det, og det kan vi gøre for eksempel med den her molecule calculator. Så det første, vi skal gøre, det er så at bygge etan. Starter med metan her. Vi sætter en ekstra CO3-gruppe på. Det er så etan. Så trykker vi på calculate. Og så udregner den, og så kan vi gå op her i termodynamik-delen. Og så finder vi så dannelsesentalpien her under heat of formation. Så det er jo så to måder at finde dannelsesentalpier på. Så det, jeg så skal prøve nu, det er at bruge begge metoder til at finde dannelsesentalpier, og så ud fra dem udregne standardentalpiændringen for den her reaktion. Så det, jeg skal gøre nu, det er at trykke pause, og så gå i gang med at udregne delta H for den her. Og det rigtige svar er så en af dem, når jeg har fundet det, så spil videoen videre, og så får I det rigtige svar. Okay, det rigtige svar, det er så D. Hvis vi ser på det første tal, det er den eksperimentelle dannelsesentalpi, som vi fandt gennem Google, og på samme side har de så også dannelsesentalpien for etylen, og det er så den her. Og forskellen er så den her. Cirka 136 kilojoule per mol. Hvis vi gør det samme med molecule calculator, så får vi dannelsesentalpien for etan og for etylen. Og forskellen er så 145.
Så I kan se, det er sådan rimelig. Det her det er et estimat. Det her det er det rigtige svar fra eksperimenterne, og vi kan se, at I får en rimelig god tilnærmelse her.